Jeg synes, det har været vældig spændende at være oplægsholder her, fordi normalt er det jo sådan, at når man kommer, tager ud og holder foredrag, eller holder foredrag på en konference, så sidder man derhjemme og forbereder sit indlæg og skriver det ned og præsenterer det, og så kommer der to spørgsmål, og så tager man hjem igen. Og hvis man er optimistisk, så kan man håbe på, at deltagerne er blevet klogere. Men man selv har ikke fået så meget ud af det. Her har vi jo haft en anden form, en dialogisk form, hvor jeg ganske vist har fået lov til at sige noget, men hvor jeg også er blevet, om man så må sige, tvunget til at lytte til andre og gå i dialog med andre. Og den tvang har jeg været meget glad for, fordi den gør, at jeg selv også er vendt klogere hjem. Klogere både på det, de andre har sagt, men også klogere på, at det, jeg siger, kan forstås på andre måder. Så måske skulle jeg også selv kigge på, hvad det er, jeg kommer og præsenterer. Det er jo klart, der er en læreproces i det, og den læreproces er meget klarere her og meget tydeligere, end den er på, om man så må sige, normale konferencer, fordi her, der er det altså sådan, at selve idealet er, at summen af deltagerne er, summen af udbyttet er større end summen af deltagerne, ikke også? 1 plus 1 bliver 3 her, fordi nogen siger noget, nogen siger noget andet, og i fællesskab når vi altså et andet og højere niveau.